Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video inde fra Prison, inde på Freakyville. Ja, jeg har ikke været her en rigtig, rigtig længe faktisk. Og det er jeg rigtig, rigtig ked af, og jeg er ked af, at der ikke rigtig er kommet nogen videoer ud herindefra. Det har dog været meningen, der skulle være det. Hvorfor har jeg kun 4 sider? Åh, er det fordi, vi har dem heroppe. Men i hvert fald, der er ikke kommet særlig mange Prison videoer ud, og det er jeg ked af. Det har været meningen, at jeg skulle lave en masse af videoer herindefra, og ja, det kommer der selvfølgelig også til at ske, men problemet er bare, at jeg har en masse planer lige i øjeblikket. Der er for eksempel Cassiopeia UHC lige i øjeblikket, og jeg håber, at der er rigtig, rigtig mange af jer seere, der godt kan lide den serie. Den er i hvert fald rigtig, rigtig intens, synes jeg i hvert fald, nu hvor at jeg kun har 1,5 HP, og ja, det... Lad os se, hvordan jeg klarer mig. Men det er i hvert fald rigtig, rigtig spændende, synes jeg selv. Så jeg håber, at der også er rigtig, rigtig mange af jer, der godt kan lide den serie. Så havde jeg også noget... Eller hvad hedder det? De videoer, de skal uploades hver anden dag. Og det gør jeg så også. Og ja, så er der kun plads til én video imellem, fordi jeg har ikke lyst til at uploade mere end én video om dagen. Så ja, der er... Hvad kan man sige? Der er ikke så meget plads til Prison og så videre. Men jeg kan lige se, at der er et lille smuthul her i dag, hvis jeg kan nå det. Den kommer nok op sent om aftenen, men så må det være. Men i hvert fald, så var der lidt smuthul. Og en ting, som vi skal i den her episode, det er, at vi skal slagte folk. Så, jeg skal lige holde se, jeg gider ikke at løbe rundt så meget igen. Jeg kan godt lige lægge sådan der ind. Og så løber vi ud og slagter folk. Vi har 7 dage tilbage i den der celle. Det er dejligt. Okay. Så, lad os se om vi kan finde nogen. Som I kan se ud i højre side, så har jeg fået flere penge end sidst. Eller det har jeg måske ikke. Jeg har mistet nogen, og så har jeg fået nogen igen. Fordi at jeg skulle, eller jeg kom til at bruge alle mine penge på min bande her. Så det var måske ikke så godt. Er der ikke nogen, vi kan slagte? Der er nogen nedenunder. Skal vi prøve at gå efter dem? Nej, de løber rundt herinde. Jeg ved ikke, jeg får nogle mærkelige lagspikes. Lad os tage ham her. Hatja! Hatja, woho, lagspikes. Lagspikes, wow, okay. What the fuck? Hvor er jeg? Hvem er I? Hvem er alle jer? Hvad laver I hernede? Hvor er vi henne? Oh god, her har jeg aldrig nogensinde været før. Oh god, hvad er det på min hånd? Hvad er det? Jeg er et spøgelse. Nej. Jeg kan da ikke være død. Nå jo, jeg døde jo. Jamen. Nej, hvordan kommer vi op herfra? Okay, vi kan komme ud her. God. Hvor er vi henne? Vi må være nede i minen eller andet sted. Men, det giver ingen mening det her. Okay. Vi er simpelthen blevet et spøgelse. Det var da pudsigt, at det lige var i Halloween-tiden, hva'? Det må man da sige ja til. Okay, ja, for lige at komme tilbage til virkeligheden, så har jeg skiftet skin over til noget Halloween-tema-agtigt noget. Så vi ligner et spøgelse med noget blod over det hele. Selv min kappe har fået en anden farve. Så ja. Nu ligner vi nogle døde mennesker, eller et dødt menneske, en død person. Så ja, det er lidt Halloween-tema-agtigt, det synes jeg, det kan være meget sjovt. Så ja, det der skuespil, det var ikke rigtigt. Eller jo, lidt, fordi vi døde faktisk med noget Iron Armor, og det var ikke helt meningen. Men jeg valgte at gøre det til noget fancy Halloween-noget. Jeg prøvede at lave en anden drejning på det, kan man sige. Og det håber jeg, at det lykkedes lidt. Bare en lille smule der. Så ja. Lad os... Hvad er det, vi skulle? Jeg vil gerne lige vise nogle ting, som der er nyt herinde. Blandt andet det her med, at man kan have en ny bande her. Eller der er blevet lavet noget om. Og det er med hensyn til banderne. Som I kan se herude i højre side. Så banden, den jeg er med i, den hedder Legutes. Og det er det samme navn som min Steam-gruppe. Og ja,
Man kan bare ikke rigtig være med. Prøv at se, hvis man går ind her, skal bande, så kan man ikke se det helt. Men vent, vi gør lige sådan her. Åh, oh, nej, wow. Sådan der. Og så, det er heller ikke det, det er den her. Så skruer vi den derop. Fordi hvis vi så skriver bande, bum, så kan I se her. Der står fikset en fejl med, men det er fejlrettet sådan. Nu skal de være helt med her selv. Her står det, hvad vi skal gøre for at komme i næste bandelevel. Lige nu så er vi i bandelevel 4, og hvis vi skal op i bandelevel 5, så skal vi aflevere 20 cigaretter, altså blaze rods, til Bob Marley i B. Og ja, der er nok nogen af jer, som ved, hvor han er henne. Andre ved det ikke helt, så nu tillader jeg mig lige at vise, hvor man får alle de her ting henne. Så det vi gør, det er, at vi først løber over til Bob Marley. Okay, Bob Marley, han er herovre i træffer. Wow. Okay, nice. Nice. Well, Bob Marley, han er herovre i træffer, hvis man løber ind her, og så, så hele vejen ned i enden. Og hvis man så løber til højre, så er Bob Marley lige her. Måden man afleverer ting til ham, det er ved at højreklikke. Og prøv at se, så skriver han nede i chatten, hvem fanden er du? Og vi har ikke rigtig noget. Men lad os lige prøve at sætte den her til sådan her igen. Højreklik, jeg er ikke korrupt. Jeg er ikke korrupt. Se, så skriver han alt muligt. Men ja, så kan man aflevere dem ved at højreklikke til ham. Og i starten, så kom jeg til at kaste det. Så jeg skulle aflevere 20 brød til ham på et tidspunkt. Så jeg kom til at kaste 20 brød til ham. Altså sådan med Q. Så det var ikke så skide gennemtænkt. Men nu så jeg måske, hvor jeg løb hen. Jeg løb over til det nye fitnesscenter, som er nyt herovre. Og herinde, der kan man simpelthen hente de her blaze rods her. Og jeg er en lille smule bange på, om der er nogen, der står på lur derinde. Der løber en med iron svær rundt derinde. Okay, så tør vi sgu da ikke gå derind. Men det er da en genial måde at få de her blaze rods på, må jeg da sige. Løber han bare derop? At man kan løbe derop. Hatja! Og det var måske ikke så svært, hvis der står en vagtbot her, hvis jeg havde ramt ham. Nå, men der kan man i hvert fald løbe ind og få de her blaze rods her, og man skal have 20 af dem. For ligesom at komme videre, ikke? Man skal aflevere 20 blaze rods til ham. Og ja, jeg tror jeg har sådan 4 eller sådan noget. Så der er lang vej nu. Nå for satan, så blev han lige wrecked ham der. Blev ham efter os? Halløj, vi løber bare lige så stille væk. Perfekt. Yes, men jeg skal have 20 af dem her, og det, jeg plejer sådan at tage dem om natten. Man kan tage en gang i timen, tror jeg, eller også en gang hver anden, eller tredje, eller fjerde time, eller sådan noget. Man kan i hvert fald tage et par stykker om dagen, ved jeg. Så altså, det skal vi have gjort. Nu smider jeg lige alt det her ud. Den der behøver jeg ikke. Sådan der. Woohoo! Vi kan se det heroppe. Jeg har fire. Og de er ikke ulovlige, så hvis I lægger dem i kisterne, så bliver de altså ikke taget. Så det er ikke ulovligt at have cigaretter. Mærkeligt nok. Ja, hvad var det nu? Det der, det gider jeg heller ikke lige at have. Kom nu. Lol. Sådan der. Yes. Så det var Bob Marley, og det var det her nye fitnesscenter, som I nu har set. Hvad kan vi ellers vise? Skal vi prøve at se lidt her? Nu skal vi lige gøre sådan her igen. Så skal vi bande. Bum. Så kan man se her, at der. Det her, det er, hvad man kan have i bande level 4. Så hvis man holder hånden over den her grønne en, som ens bande er level i, så kan man altså se, hvad man kan som den bande. Så man kan se, vi kan have 5 alliancer. Vi kan have 5 rivaler, og alliancer, det er nogen, man er ally med, altså dem sådan andre bander, som man er venner med. Og rivaler, det er dem, som man sådan, dem man hader. Så dem skal man have nogen af. Dem man går efter. Jeg har bare taget nogle random nogen, som der ikke rigtig er særlig mange medlemmer i, for sådan lige at sige, eller for sådan at være gode venner med de fleste. Så kan man have minimum 5 medlemmer, og man kan købe 5 ekstra medlemmer, det vil sige, at man kan have maks 10 medlemmer, og 1 medlem ekstra, det koster altså 100.000, tror jeg nok det var. Så det er rigtig, rigtig dyrt, og det ved jeg ikke, om jeg gider betale. Og det er lidt ærgerligt, fordi der er ikke rigtig særlig mange af jer seere, der kan være med i den, men
Men ja, sådan er det bare. Så må vi få den opgraderet en lille smule mere og sådan. Så ja. Så kan man bruge bandechatten. Det er noget nyt, som man har fået i level 4. Det kunne man ikke i level 3. Man kan bruge alliancechatten, hvilket man heller ikke kunne i level 3 og så videre. Og så kan man købe adgang til cafeteriet i C. Og så kan man se her. Så kan man gå ind i bandeshop. Bum. Og så kan man se her. Et medlem mere, det koster 100.000. Så det er rigtig, rigtig dyrt. Og det gider jeg ikke at betale for, desværre. Og det er dem her, som jeg er kommet til at bruge rigtig, rigtig mange penge på. Og det var sgu ikke særlig godt. 1% mindre bandedamage. Det er... det er 150, det koster. Eller 150.000 havde det. Det er rigtig mange penge. Hvad er det her? Lås kan kun bruges i B-spawn. Nå, det er sådan, at man kan købe flere af de der cigaretter der. Det koster 75.000, tror jeg nok. Og man skal være i spawn for at kunne købe dem. Og så er det en mindre alliance damage. Det koster 2.500, det bliver så dyre. Prøv at se, hvis jeg kører dem. Det skulle meget gerne blive dyre på et eller andet tidspunkt. Men i hvert fald, det koster også nogle penge. Adgang til cafeteriet C, det har jeg købt. Adgang til cafeteriet B har jeg købt. Og jeg tror ikke, at vi har nogen, der er nogen for banden, der er i A. Så det kan være lidt lige meget lige nu egentlig. Wow, det gjorde faktisk ret ondt. Nå, men det er i hvert fald bandeshoppen. Og man kan se sådan, hvad der bliver løst op i level ting og sager. Så man kan have flere medlemmer i låses. Men jeg har flere medlemmer i level 5, tror jeg. Det kan vi endda se lige her. Nej, det kan vi ikke engang. Men det her, det er i hvert fald, hvad vi skal have gjort for at komme op i level 5 i banden. Men nu tror jeg også, vi har fået rigtig, rigtig meget viden på rigtig, rigtig kort tid. Så vi skal prøve at lave noget lidt andet. Så det vi skal, det er, at vi skal prøve at slagte nogen. Fordi det vil jeg rigtig gerne. Jeg kan godt lide at slagte folk. Jeg ved ikke, om det er gået op for jer nu. Jeg synes i hvert fald, det er meget sjovt. Men lad os lige hurtigt regrow alt det her. Fordi at vi skal have masser af weed. Vi skal jo snart ud. Og jeg skal ikke bruge flere af mine penge på random shit, såsom poletter eller sådan noget. Fordi det nytter aldrig. Man får aldrig noget. Så det er ikke særlig godt. Og vi skulle lige plante noget der og der. Godt så. Så jeg lægger lige hurtigt det her nedenunder, og så skal vi prøve at smide nogle af vores ting. Det vil sige, de her ting, de skal væk. Armor, det kan vi godt beholde på. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil lave noget iron gear, men vi har bare ikke særlig meget iron desværre til det. Så det kan vi ikke rigtigt. Men ja, det må vi lige se på. Nu skal vi i hvert fald ud og slagte folk. Okay, så det gik altså ikke lige så godt, som jeg havde forventet. På den her tid af dagen, der er 200 online, og folk de rotter sig altid sammen, når de står over ved det her weed-haløjse. Så vi kan ikke rigtig komme tæt på dem, desværre. Vi kan ikke rigtig komme ud og slagte nogen. Det er mere sådan om aftenen, hvor der måske er sådan 70 online eller sådan noget. Der kan man måske godt lige løbe rundt og slagte et par stykker eller to. Fordi lige nu er der sikkert også masser af vagter på, er der ikke? Nej, det er der faktisk ikke. Det er en overraskelse. Der er en officer på. Monty han er på. Men ja. Sådan er det jo. Udover det. Wow. Upå. Sådan er. Udover det, så er der. Hvad hedder det? Jeg tror, den her video, den er ved at være ved vejs ende allerede, faktisk. Jeg vil gerne have de her prison-videoer til at vare ned omkring et kvarter, 10 minutter, måske 20 minutter. Folk vil gerne have dem på 20 minutter. Jeg kan godt forstå det, men ja, jeg kan nu ellers meget godt lide, hvis man laver flere af videoer, altså flere videoer på kortere tid, hvor det måske er lidt kortere, end at der kommer sådan rigtig, rigtig lange nogen, men hvor der kun kommer én gang hver uge eller sådan noget. Hvilket vi er på lige nu, hvilket vi nok skal have lavet lidt om på. Så de bliver lidt kortere, og jeg ved ikke, hvor lang tid den her video den har varet indtil videre, men jeg gætter på, at den er der omkring mellem 10 og 20 minutter.
Så ja, men hvis vi sidder på 21 minutter lige nu, og I sidder og tænker, ej, var du dum, Judex, så skal I ikke tage mig på ordet, fordi jeg ved det er faktisk ikke rigtigt. Der var lige en mere. Men ja, jeg tænker, at vi skal bare have høstet en masse, og så, hvad hedder det så, i næste episode, der kan vi måske løbe over og sælge en hel masse brød, og tjene en hel masse penge. Fordi jeg vil rigtig gerne snart i A, men der er dog ret lang vej endnu, men jeg vil rigtig gerne snart i A, sådan så vi kan prøve at se, hvordan det er, fordi nu har vi lavet rigtig, rigtig mange episoder herindefra, altså i B. Så jeg tænker, at vi skal prøve at få skaffet en masse brød, og så må vi se, hvordan det går. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med i den her episode. Jeg håber, at I kunne lide episoden. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et like. Det vil gøre mig super glad. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.